Så ligger den inde under skærmen, indtil man gør sådan her. Sæt du ind. Værsgo. Vil du selv prøve at få det? Hvis du så gør sådan her, så jeg skal ikke sidde og gøre mig under længe, fordi jeg har gået med timer. Er den ikke tæt? Jamen, det er godt. Nogle gange er det, der sker, hvis man gør sådan noget. Lige omtrent der. Kan du se sådan før? Prøv at se. Så det er ud som om, den ligger inde i... Nej, det kan ikke være den. Nej, hvad? Du kan selv prøve at... Jeg vil ikke gøre det. Nej, Simon, det er sgu da vildt. Ej, hvor er det fedt. Ej, det var mega fedt. Det er lidt hårdt. Det kan det jo ikke. Det gjorde det.